Nu kører den. Vi sletter det jo altid, hvis den gider den. Sådan. Ja, det er helt godt. Det er kraftedeme godt, det her. Fandt, er der mere end 5, er der ikke? Jeg synes, Det er fordi, jeg bliver ved med at tage dem op. Så holder vi det. Hun ved jo ikke, hvor mange hun kan ikke tælle. Så nu skal vi ikke sige